Sådan der. Det tager lidt tid, det her. Jeg tror, jeg klipper. Så kom vi simpelthen ind. Det tog lidt tid. Og det her, det er limet på Johansens verden. Det blev den Minecraft-verden. Der heldigvis er der træer rundt omkring. Det er godt. Det er da bare som om jeg er en djævle med den her hånd her. Jeg er vant til at spille med en mindre hånd nemlig. Så jeg tænker sådan lidt, hvorfor er jeg sådan her stor djævle? Ja. Nå jo, det er Minecraft. Der var vel lige et får, tror jeg, eller et eller andet, der spiste noget græs, kunne man høre. Det var som om, der var et eller andet, der ødelagde noget græs. Hvad der? Ellers er det bare mig. Så der er en eller anden, der går og æder. Der fik jeg en svamp. Ja, det er det der lille får der over. Hej med dig. Den skal da ikke spise vores græs. Så fik vi hugget 4 stykker træ. Man kan se, det her træ, der lige blev fældet. Det larmer lidt. Nå. Ellers er det bare mig, der... Det larmer lidt. Sådan der. Og jeg ved, hvor vi skal... Må jeg stadig i gang med at optage en video? Nej. Fordi så bliver den dårlig. Her skal vi have vores hus. Sådan der. Nej, men hvornår har jeg ellers gjort det? Og vi laver bare lidt platform på vores hus, og så stopper jeg den her video. Fordi jeg skal lige hjælpe med noget. Og så det var platformen. Og så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Der kommer flere episoder. Og hej hej.